Hej. Københavns Universitet er i gang med at lave en undersøgelse om cyklisters vilkår. Københavns Universitet er i gang med at lave en undersøgelse om cyklisters vilkår. Københavns Universitet er i gang med at lave en undersøgelse om cyklisters vilkår. Hej. Mange tak. Hej. Københavns Universitet er ved at lave en undersøgelse om cyklisters vilkår, om hvordan de kan forbedres. Hej. Bikeability-projektet er et forskningsprojekt, der er støttet af det strategiske danske forskningsråd. Det omfatter Københavns Universitet, Syddansk Universitet og Aalborg Universitet. Og derudover deltager Kræftens Bekæmpelse og Cyklistforbundet også. Det vi er interesseret i, det er at finde ud af noget mere om, hvorfor man cykler, hvorfor man vælger cyklen som transportmiddel, hvad de danske kommuner har gjort for cyklisme, hvad for nogle investeringer man har lavet, hvad for nogle erfaringer man har, og hvad for en adfærd og hvad for nogle ønsker og præferencer den enkelte cyklist har. Hej! Københavns Universitet laver en undersøgelse om cyklister og deres vilkår her i København. Kunne du tænke dig at være med? Det er inde på internettet. Okay. Grunden til, at vi deler flyers ud, det er, at vi vil opfordre cyklisterne til at deltage i en undersøgelse af cyklisters adfærd og deres ønsker og deres præferencer, når de bevæger sig i byrummet i København og på Frederiksberg. Undersøgelsen er en del af det projekt, der hedder Bikeability, hvor vi undersøger dels, hvad der får folk til at cykle eller ikke cykle, hvad der får folk til at vælge cyklen og til hvad for nogle formål, men også prøve at undersøge, hvordan de boligformer, folk har, hvad for en bystruktur til stedværelsen af cykelsti osv., hvordan det påvirker folk i forhold til, om de vælger cyklen som transportmiddel. For os betyder bikeability en bys evne til at få folk til at cykle. Man kunne også sige, at bikeability som en evne til at cykle kunne være noget, der havde med personen at gøre, men i den her sammenhæng, i det her projekt, der mener vi, at bikeability er en evne ved en by, til at understøtte cyklisme eller ej. Det vil så sige, at det er det, man som planlægger skal gå ind og sige, vil vi have en by, der er bikeable eller ikke bikeable? Vil vi have en by, hvor i man er i stand til at cykle, eller vil man ikke have en by, hvor i man er i stand til at cykle? En af de nye opdagelser, som vi underbygger med de data, som jeg tydeligt kan se i vores data indtil videre, det er, at det cyklister er mest ops på, det som cyklisterne kigger mest efter og er mest nervøse for, det er ikke højresvingende lastbiler, det er ikke åbnende bildøre, det er ikke biler, der kører på tværs af cykelstien. Nej, det er andre cyklister. Det, som man går og lægger mærke til som cyklist, når man bevæger sig i byrummet, det er, hvor de andre cyklister er, om der er nogle cyklister, man skal passe på, om der er børn på cykelstien, og om der er, hvis man spørger til folks dårlige oplevelser, er der meget tit noget med andre cyklister, der har opført sig dårligt, nogen, der har råbt af en, osv., osv., osv. Sagt på en anden måde kan man sige, at det cykelstinet og det cykelstisystem, vi har i København og på Frederiksberg, er meget, meget succesfuldt og muligvis succesfuldt op til kanten af, hvad det kan bære. Så derfor er crowding ved at være et stort problem på cykelstierne, og derfor er folks adfærd et problem. Udover at vi undersøger cyklisters adfærd generelt, så er vi også meget interesseret i at undersøge, hvad for nogle slags cyklister vi snakker om. Det vil sige, at vi tror ikke på, at der findes en gennemsnitlig cyklist, der har en gennemsnitlig holdning eller en gennemsnitlig adfærd. Vi forsøger at finde de forskellige typer af cyklister, som bevæger sig i byrummet. Der er forskel på cyklisterne, der kører med kassevognen med børn i. Der er forskel på dem og de unge mennesker, der kører på hurtige racercykler. Dem på mountainbikerne, dem på fastnavscyklerne. Vi har alle sammen forskellige adfærd, og jeg tror ikke på, at man kan planlægge en cykelstruktur, der passer til en bestemt slags cyklist. Vi er nødt til at kigge på, hvordan forskellige typer af cyklister har forskellige behov og forskellige ønsker for, hvordan udformningen skal være i fremtiden. Når vi undersøger, hvordan cyklister de vælger rute igennem byrummet, så gør vi det på to måder. Dels så laver vi et valgeksperiment, hvor vi ved hjælp af skitser og billeder og tekster beder cyklisterne om at vælge imellem alternative ruter. Vil du køre denne her vej igennem et villakvarter, eller vil du køre denne her vej igennem en butiksgade? Udover det, så bruger vi også GPS-teknologi til at undersøge, hvad vej folk rent faktisk kører. Og så kan vi sammenligne det folk, de siger, de gør, og det de ønsker, i forhold til det, de rent faktisk gør, når de bevæger sig i byen. Og på den måde får man et meget troværdigt billede af, hvad der får folk til at vælge, hvilke ruter igennem byrummet. Hvordan folk de vælger rute eller ej, er jo afgørende for mange ting. Det er afgørende for, hvordan man udformer cykelstinettet. Det vil sige, at hvis man som kommunal planlægger skal planlægge et cykelstinet, så vil det være vigtigt at vide, hvor langt kan folk cykle og vil folk cykle, hvis man ændrer ruten på denne eller hin måde. Men det er også vigtigt, når man skal lave en planlægger, en ruteplanlægger, f.eks. som den på nettet på Google Maps eller noget tilsvarende,
så ved vi jo pt. Ikke ret meget om, hvad der får folk til at vælge en alternativ rute, alternativ til den korteste tænkelige. De resultater, vi kommer med i dette projekt, kan understøtte opbygningen af sådan nogle ruteplanlæggere. Ja, så håber vi på at kunne bruge svarene til noget i hvert fald. Ja. Til eventuelt lave nogle nye cykelstier eller noget.